Hej og velkommen til den her video, hvor vi vil fortælle om, hvordan man laver en medicinhalveringskoge. Vi har vores computer, hvor vi har slået op på ProMedicin, og vi har vores enkel logaritmepapir, som vi skal bruge lige om lidt. Og vi vil finde ud af, hvordan man laver en medicinhalveringskoge på Panodil. Godt. Det første man gør, det er at man går ind på ProMedicin og søger på sit præparat, i det her tilfælde Panodil. Når man kommer ind på præparatet, så går man ned under det afsnit, der hedder farmakokinetik. Det er ofte langt nede. Her. Her der kan vi finde alle de oplysninger, vi får brug for. Vi har lavet lidt af forarbejdet klar, så det kan I se med her. Det første, man gør, det er, at man selvfølgelig skal vide, hvad præparat man er med at gøre, og hvor mange milligram eller gram, det bliver givet i. Altså hvor meget ordinationen lyder på. Panodiler, der tager man altid 2 tabletter af 500 milligram, altså 1 gram. Det vil vi gerne have lavet om til milligram, og det er lige med 1000 milligram. Det er det første, vi skal vide. Det næste, vi så ser på, det er biotilgængeligheden. Den har vi fundet på ProMedicin. Under farmakokinetik, der skal man læse det afsnit, der er her, og finde der, hvor der står noget om procent. I det her tilfælde 85-90%. Hernæst skal man så se på godt, hvilken borger og patient er det her medicin til. Er det til en frisk, ung patient, som ikke har problemer med sin lever, eller er det en ældre, måske svækket patient? Altså en, der er over 65 år, eller leversyg. I det her tilfælde har jeg valgt at sige, at det er mig selv, og jeg går under kategorien ung, så jeg har altså en biotilgængelighed på 90%. Det vil vi gerne regne om fra procent til decimaltal. Det gør man ved, at man siger 90. De 90%, det dividerer vi med 100, og det bliver lige med 0,90. Det gemmer vi det her. Det næste, man så gør, det har vi også gjort klar, det er det her. Når man indtager et præparat, så bliver det optaget i blodet og kommer via vores portår forbi vores lever. I vores lever foregår first pass metabolismen. Og det er jo altså her, hvor noget af præparatet bliver nedbrudt. Og det kan vi regne ud, hvor meget er nu. Før regnede vi ud, hvor meget vores biotilgængelighed var i kommatal, og det har vi her. Altså 0,90. Det ganger vi med den dosis, vi giver, altså de 1000 milligram, og det bliver lige med 900 milligram. Det vil sige, når jeg har indtaget mine 2 panodiler, de 1000 milligram, og de er kommet forbi min lever, altså first pass metabolismen, så er der 900 milligram aktiv stof tilbage. Herefter skal vi på ProMedicin igen. Inden under farmakokinetik, der skal vi finde halveringstiden. Det kan stå på lidt forskellige måder. I det her tilfælde står der plasmahalveringstid 2-4 timer. Det har jeg skrevet på mit papir. Og igen skal man tage højde for den borger eller patient. Jeg er ung. Jeg har ikke nogen leverproblemer. Og vi må derfor formode, at min halveringstid er hurtig. Så det er sådan lav. Jeg tager 2 timer. Det næste, man så gør. Og vi kalder den her plasmahalveringstid for T-halve. Det er derfor, der står det her T og et halvt bagefter. Ja. Det næste, man så går ind og finder på ProMedicin, det er T-max. Det er også det, der hedder den maksimale plasmakoncentration. Den står her. Og der står maksimal plasmakoncentration efter 0,5 til 1 time. Det vil altså sige, for jeg indtager mine 2 panodiler, til jeg har maks dosis i mit blod, der går mellem en halv time til 1 time. Igen ser man på borger og patient, er man ung eller gammel, leversyg. Jeg er ingen af dele, så der vil altså gå en halv time,
fra jeg indtager mit præparat, til der vil være en virkning, og jeg vil være op i den maksimale koncentration i blodet. De her oplysninger skal vi nu bruge, når vi skal indtegne på vores enkel logaritmiske papir. Det har jeg gjort klar herover. Jeg har inddelt y-aksen i tid. Jeg tænker, at jeg tager min første panodil eller min panodiler klokken 8 om morgenen. Før fandt vi ud af, at vores maksimale plasmakoncentration var opnået efter en halv time. Derfor ved jeg, at det første, jeg skal angive på mit enkelt logaritmiske papir, det er 8.30, hvis jeg indtog det klokken 8. Nu skal vi så finde ud af, hvor meget af det så, at min koncentration er på. Det var det, vi regnede ud herover. Det var altså de her 900 milligram. Så det jeg gør nu, det er, at jeg på y-aksen går ud til 8.30, og så går jeg op til 900 milligram. Det er helt oppe i toppen. Næsten. Det er her. Her laver jeg en lille prik. Og så er jeg ellers klar til at halvere. Nu skal vi så halvere. Og det gør man ved, at man dividerer med 2. Så man kan enten tage en lommeregner, eller man kan gøre det i hovedet. Jeg siger 900 divideret med 2, det er lig med 450 mg. Før jeg kan indtaste de 450 mg, skal jeg vide, hvor lang halveringstiden er. Det fandt vi ud af før. Det er den, der hed 10.5. Den var 2 timer. Så nu går jeg tilbage på mit enkelt logaritmiske papir og går 2 timer frem for 8.30. Det er 10.30. Så går jeg op til 450. Det er her. Og sætter endnu en prik. Jeg dividerer med 2 igen. Altså 450 divideret med 2, det er 225. Jeg går igen 2 timer frem, så fra 10.30 til 12.30 og går op til 225. 225, det er her omkring. 225 divideret med 2, det er 112,5. Jeg går 2 timer frem fra 12.30, som jeg var på. Det er så 14.30 og går op på 112,5. Og prøv igen. Det er her. Så det er 110. 100. Det må være lige omkring 110. Cirka lidt over 110. Sådan cirka. Og sådan bliver jeg ellers ved dernedad, indtil jeg ikke kan komme længere. Når man har gjort det, så laver man en lige streg mellem sine prikker. Nu har jeg ikke lige en lineal, men jeg tegner en lige streg ned igen. Og så er man egentlig færdig.